optaget i 10 minutter, okay? Ja, super. Hej, nu vil jeg lige gå rundt og interviewe dem. Det er ikke første gang det her, så nu gør vi lige en gang til. Hej Ruben, hvad synes du om det her? Hvad er det? Det er sådan en maskine her, som jeg lige kan vise jer. Det er en ret sej maskine, der kan lave lyde. Hvad synes du om det? Det synes jeg er ret sej, men jeg vil godt sige hej til mine forældre og hilse fra min six-pack til alle jer. Nej, så hvad synes du om den der maskine herovre? Nej, men jeg synes, at det er meget sjovt. Og så er det, at man skal ikke tro, at det bliver den lyd, du indtaler, fordi det bliver til noget helt andet. Der er mange effekter på, vil jeg bare lige have til at sige. Nu går jeg lige over her til nogle af mine venner. Hej med jer, hvad skal jeg sige om det her? Du har spurgt mig 5 gange. Vi gør det igen. Spændende lidt, det er godt. Du har spurgt mig 5 gange. Jeg er lidt ligeglad. Og jeg ved ikke, hvad det går ud på, og sidst du rød. Det kommer ikke til at bare info. Godt! Hej, nu du kommer i tv! Ja. Det kommer til at bruge det. Jeg synes, det er for sjovt! Ej, det er meget sjovt! Godt. Hej, Pat. Jeg er Rasmus. Er det mange sjove lyde, det der? Rasmus, hvad synes du om det? Må vi se et skud? Der er mange sjove lyde. Må vi se et skud? Isa, kom, du målmand! Jeg er målmand. Bare skud. Hej med jer. Jeg skal bare lige spørge jer om, hvad I synes om den der maskine derovre. Hvad er det? Nej, men det er en maskine, der kan lave lyde. Sjov lyde og sådan noget. Mega fed. Mega fed, godt. Nej, vi har bare hørt det hele. Godt. Nej, nej. Ja. Godt. Nu går vi lige over og ser, hvordan... Hov, vi lige færdig. Hej, hvad synes du om... Det er rigtig godt. Jeg vil på tv, mand. Godt. Det er pervers, det der, men altså. Det er et hoppeborg og sådan noget. Der er noget vand der. Nå. Nu går vi lige over og ser, hvordan den fungerer. Det er det, vi lige optager, ikke også? Ja. Nu vil vi lave. Det er altså bare sådan en af cykel. Så er vi forop til. Det her, det er altså selveste Kasper. Wow. Du står her og skatter. Jeg kender ham. Noget lege. Ej. Kan du vinke til dine seere? Din lyd kommer ikke, det er bare... Laver vi tv? Ja. Hygge! Du kan bare bruge den her. Kan vi sige hej? Hej? Spiller lækker. Jeg har faktisk lige været sådan, som så går ned heroppe af mikrofonen, som han snakker i. Ret vildt. Og så er det altså sådan nogle her, som man skal vende om, når man snakker, så stikker sådan her. Så kan man gå rundt med den her. Man skal med den. Det er ret sygt. Så skal vi lige interviewe dig. Hej Isak. Hvordan går det? Vildt. Det går smadret. Vildt. Godt. Kan du godt lide den her maskine? Som er lidt mærkeligt. Den er lidt speciel. Ja. Men kan du godt lide det? Noget nyt? Kan du godt lide noget nyt? Ja. Jamen det synes jeg faktisk også, jeg godt kan lide. Så godt. Ja. Farvel. Det er tv, det er dansk tv. Det er direkte dansk tv. Dansk tv. Kommer du til? Ja. Vi ses! Hej mennesker! Og jeg håber, I nød min lille rundvisning-video. Farvel! Væk til Mungdomsgård. Det var altså alle herfra.